Bare fordi ikke er sort. Mange tror, at det er folk med anden etnisk baggrund, der går med våben i nattelivet. Men rent faktisk går under halvdelen. Det er, 58% af dem, der går med kniv i Danmark, er danskere. Nej. Goddag, du må stille et spørgsmål. Ja. Går du med kniv? Nej, det gør jeg ikke. Hvad med dig? Jo. Har den med? For sikkerheds skyld. Ja, det kan jeg sgu godt forstå. Det, der er jo det. farlige folk her i nattelivet. Det kan man jo det, aldrig det. stole på. Nå, hvad med dig? Nej? Ja, dig. Du må da gå med kniv. Nej? I Danmark tror man, at hver tredje i nattelivet går med kniv. Nå, skal vi gå? Ja, skal vi skal Gå fest her. gasfest. Jeg er sgu lidt koldt herude. Undskyld, jeg ved ikke, hvornår bussen den går. Faktisk så forholder det sig sådan, at 1% af mennesker er bange for, at der sker noget til en fest, selv hvis deres venner er med. Og 38% er bange for, at der sker noget, når de går hjem fra festen, selvom alle deres venner er med.